Jeg tror, at alle 66 deltagere i dag går herfra med en oplevelse af, at generativ AI er, som der var en af vores oplægsholdere, som skrev det som, altså det er mega potent. Altså det er, vi står ikke bare fra, da vi for eksempel fik internettet, som også har haft stor indflydelse på uddannelse. Altså det her, det er next level, som virkelig kan være med til at omforme rigtig meget, også i videregående uddannelse. Og jeg synes, diskussionerne og oplæggene viste, at det er næsten hele vejen rundt, vi bliver nødt til at tænke i nye baner, lige fra hvad uddannelsernes formål, raison d'être er, til vores læringsmål. Alle var enige om, at læringsmål er vigtige, men de vil blive forandret i takt med, at generativ AI kommer ind i uddannelserne. Og selvfølgelig var der også en del diskussion, som jo også har været løbende i den senere tid omkring udprøvning, fordi det virkelig udfordrer den måde, vi udprøver på i dag. Ja, man kan sige, at i forhold til Learning Analytics, der står vi nok stadigvæk lidt tilbage med et ubesvaret spørgsmål, i hvilken udstrækning, at vi gennem brugen af AI kan få ny adgang til viden om de studerendes adfærd, præstationer og måder at studere på. Fordi som det står klart for de fleste i dag, så er der ikke rigtig nogen faste rammer for brug af AI, og der er slet ikke nogen adgang til, som det ser ud i dag for institutionerne, til at få viden om, hvordan de studerende bruger generativ AI i forbindelse med deres uddannelse.